Hej. Jeg aner ikke, hvem det er, der kigger med, men det her er mig, Oscar Mikkel. Jo, det er Mikkel. Jo, Oscar. Ja, den der grimme ting, det er Oscar. Ja. Og den her fisk, det er Oscar. Nej, det er Mikkel, mener jeg. Ja, jeg er en grim fisk. Og det her, det bliver en vlog. Og vi er lige... Det skal man aldrig sige, din ost. Nå, undskyld. Vi er lige kommet hjem fra, eller vi er faktisk i skole på en måde. Vi er på vej hjem til skolen, men vi har lige været på en farm, hvor vi skulle se grise og sådan noget lort. Ja. Og bogstaveligt talt lort. Ja. Og det lugtede helt vildt klamt. Og jeg fik en gris, der hed Gunnar. Ja, og jeg fik en fucking gris, der hed Luffe. Jeg fik en gris, der hed Ost. Jeg fik en, der hed... Ja, sådan der. Hej. Fuck, mine kinder er varme. Hej. Nej, mine kinder er fucking Det er godt ud. Jo, du er rigtig grim. Tak. Og det samme er jeg. Forresten, ham der ikke, der så ved siden af mig, han hedder Bubi. Det kalder vi ham. Og han hedder Sane. Ja, og jeg hedder faktisk Ostemad. Nej, jeg hedder Billy. Ja, og jeg hedder Ost. Hvor Billy? Jeg hedder fucking Ost. Jeg hedder Billy alle sammen. Jeg hedder ikke William, jeg hedder Billy, din ost. Okay, det må være det for nu, tusler. Hej, drenge. Markus, jeg ved, du vil se den her. Så det her er bare lige en hilsen fra mig. Fuck dig.